selvom man har bare lagt og flænet. Det var derfor, der kom... Der er gået idéerne! Hvorfra? Den vej der! For siden, der er for siden! Hvor, hvem har vi? Har vi nogen derovre? Hold da! Nej! Første gruppe op for mig! Vi skal lige støtte! Hvorhenne? Lige fremfor! Hvor er I, mænd? Skud sted! Til venstre har det! Kommer der! Hvor kommer det fra? Fucking Taliban, man. I'm fucking kidding. Hvor er folk henne, når de bliver skyttet? Hvor er vores folk i vores gruppe? Vi skal hen langt her. Har det? Det er bare, om jeg lige skal hen til dem, eller om jeg skal blive her. Gentag, hold da. Sikre! Jeg har besikret sikre, jeg er lige gerne med at genåbne. Jeg er sikker venstre. Jeg løber op til Jimmy og dem. Vent, Hansen, vent. Er jeg klar? Ja.